Rocksandalen er en klassisk bundbordsandal, som er bygget op på vores lidt bredere læste fortil, og igen så har den god volumen foran. Læder udvendig indvendig, og vores klassiske gummisål med lidt profil. Den har en god skum i indlægssålen, som også gør, at den er ekstra blød for børnene at have på. God hælkappe bagtil, som har den ekstra højde, som giver ekstra støtte. Og igen, rigtig vigtigt, den har den klassiske velcro, som man bruger, når man tager skoen af og på. Og ligeledes så har den selvfølgelig velcroen her midt på, som er her, det er rigtig vigtigt at justere den til hen over vristen, så den slutter godt om foden.